Der er stuen er fyldt hus. Regeringen er til stede. Kongehuset er til stede. Og efter den flotte ceremoni der, der bliver de brændt. Og efterfølgende, der kommer der 8 urner med toget til Randers Banegård. Der er så mange mennesker, så vi knap nok kan se den smukt pyntede bil, der holder og venter på at få de 8 urner ind bag i. Men det får den, og så er det den aller sidste køretur fra Randers over Hvidsten.